Søren, det kan godt være, at Titleist har ændret lidt på bagene i årets løb, men det er næsten det samme, man ser altid i din bag. Laver du aldrig om på noget? Både ja og nej. Egentlig så, fordi jeg spiller med bladjern, det er de smalle jern her, så ændrer der så ikke ret meget ved det, fordi at, de er stort set det samme, og det har det været i de sidste 30 år, har bladjern været bladjern. Og så er det så lidt med designet og vægten i dem og sådan noget, men ellers har jeg altid været sådan lidt den der traditionelle bladspiller, og derfor ser man ikke, at min bag ændrer sig så meget. Og så har jeg altid været en stor fan af Bob Vokey Wedges, som jeg har tre stykker af. Og de har også været de samme i, altså lige så længe jeg har spillet på turen. Så den ændrer sig, ja, som du siger, ikke særlig meget. Der er så sket det nye ved det, er, at jeg har fået sådan lidt par hjælpejern ind her, kan du så kalde det, hvor der er lidt mere hjælp, og bolden kommer lidt nemmere op i luften med 4-hjerner og 3-hjerner. Det er så deres nye serie for Titleist. MB'erne hedder 710 MB, hedder bladhjernene, og så hedder de 710 CB på cavity bagsene, som er lidt nemmere at slå med. Men fra ovenfra, der ligner de vel næsten hinanden? Ja, fuldstændig. De har den der, hvis du tager 4-hjerner her og 5-hjerner og sætter den ned og kigger ovenfra ned på dem, så er det stort set den samme sol her, eller topkanten her, stort set den samme. Og det er det, jeg egentlig godt kan lide ved dem, at selvom man får lidt hjælp, så ligner de stort set hinanden. Og så det har været en fin kombination for mig, og det har været glad for her i år og slutningen af sidste år, hvor jeg byttede med også på de her to fyre ind i bagen, så det har jeg været rigtig glad for. Kan du give os et par eksempler på længderne? Ja. Den her er den er rundt omkring grenen og lopperen og sådan noget. 60 grader er der på den. Og hvad hedder det? Den kan slå 85 meter, hvis jeg faktisk vil. Hvilket er jo en rimelig heftig 60 graders. Men den her, den har et ret stort spektrum. Den slår jeg så, når jeg kommer op over de 85, så slår jeg den og slår den hele vejen op til næsten 110 meter. Så den her, den træner jeg rigtig meget med. Den har 54 grader står der her, men den har rent faktisk 53 grader på. Så det er sådan en kølle, jeg varmer op med, og en kølle, jeg slutter af, når jeg skal varme lidt ned og alt sådan noget. Så det er sådan en, jeg bruger rigtig meget. Det vil sige, den slides også meget? Den slides også meget. Den ryger der nogle stykker af på et år. Hvad er nogle stykker? Jamen altså, jeg vil sige sådan her, før der blev lavet den der groove trend change, der hvor vi må have, nu skal have andre grooves fra i år, eller var det sidste år, det kan jeg huske. Det var sidste år. Der tog jeg sådan to stykker på et år, og nu er jeg altså op på fire, så det er dobbelt op siden. Men altså, så er jeg også kritisk, altså fordi at i gamle dage kunne man jo godt have et, hvis man for eksempel tager med et 8-jern, så begynder den at blive en lille smule slidt her, ikke? Lille smule. Men hvis jeg så det, så sådan der ud på min wedge, så ville den ryge med det samme, så ville jeg skifte. Og det er fordi grooven simpelthen bare er blevet en lille smule mindre skarpe, og derfor vil jeg gerne have friske. Det er klart. Vi kom væk fra længderne. Ja, væk fra længderne. Jamen, så ryger vi op, så er det pitching wedge. Den slår jeg en 125. Hvis det vejret er varmt og sådan noget, så kan jeg godt slå den en lille smule længere. Men 125, og så begynder det også at gå rimelig stærkt deropad. Og så begynder den her lige knap sidst i 30'erne, den her. Og så kommer vi op med 8-jern. Den flyver op omkring 146-47. Og så kommer vi herop, den er omkring 160. Og så kører det lidt højere op i numrene her, så er vi op på en over 172 meter. Så ryger vi herover på 5'eren, og der er vi op omkring, nu skal jeg tænke mig godt om, 185. Og så den her, den er lige kort 200, og så den her går lidt længere end 200. Okay. Så hvad hedder det, der er sådan, ja. Når vi så skal længere end det? Ja, længere end det, så kommer vi op til en rescue. Det er en god gammel en. Du kan se, skaftet er godt slidt. Det er næsten, der er en lille bue i der. Men den har jeg haft i et stykke tid nu. Der står 17 grader på den. Det er umiddelbart lidt for en rescue, men jeg kan både slå den højt og lavt, og den er jeg rigtig glad for. Jeg har haft svært ved at skifte den. Det er kommet to eller tre nye modeller siden det. Men jeg har svært ved at komme væk fra den. Det beviser skaftet også. Det ligner en, jeg har haft længe. Og videre derfra, så er der sådan en trewood. Den er også efterhånden, den er fra 06, kan jeg se, 2006, så den er også et par generationer gammel. En trewood, som jeg har altid været lidt fan af en trewood, der ikke er så dyb, der er lidt smal. Og den her lavede de i tidens morgen til Ernie Els, kan jeg huske, fordi han kom fra TaylorMade, og der lige havde sådan en smal en. Og så lavede Titleist en, som passer til Ernie, og,
og den, jamen, den var hård i bagen for mig lige med det samme. Så, kan du forklare, hvorfor den skal være sådan? Jamen, jeg kan godt lide, når man, hvis nu kameraet rører med her, når man står og kigger på den, så synes jeg, den ligger sådan fint nede på jorden, i stedet for en, der står og skriger lidt for meget i hovedet på mig. Og så synes jeg, at det har, giver mig et eller andet tryghed, når den så kommer ned og rammer bolden. Jeg vil så sige, at der kommer nogle nye tributs nu, som jeg går og arbejder med i øjeblikket. Og de er rigtig, rigtig gode, så det var nok ikke længe, før der kommer en ny tribut i bagen. Hvad hedder det? Så er vi op til den store drengen her. Mm-hmm. Det er en af de nye 910 D3, hedder den, med 9,5 grader på. Og det er sådan en fyr, hvor man kan skrue og gøre ved jo med det nye system her for Titleist. Gør du selv det, eller er, det, er du specialister til det? Svar på de spørgsmål, det er, at jeg går ikke og skruer selv særlig meget op og ned og sådan noget. Hvad hedder det? Jeg synes, det er en rigtig, rigtig flot driver, når man stiller den ned. Hvad hedder det? Jeg synes, den skriger slår mig lige og langt. Så jeg synes, det er en rigtig flot driver. Og skaftet? Skaftet er nyt. Jeg har plejet at spille med sådan en Diamana Whiteboard, hedder det. Men det her, det er lidt anderledes. Jeg har prøvet nogle forskellige ting og sådan noget, men den her kombination mellem det her køllehoved og det her skaft her, det har passet. Der står for, Tourflex på den. Hvad betyder det? Det må du ikke spørge mig om. Det her er jo et eller andet med, den er måske lidt ekstra stiv end normalt X, tror jeg. Hvis det er mit bedste bud i hvert fald. Og så ja, står der, hvad den vejer og så videre, så videre. Det her skaft ved jeg ikke særlig meget om, og det er endnu en gave til, hvad hedder det, Titleist-gutterne, som fitter os og alt sådan noget. Det er ligesom, når de fitter mig, så stoler jeg lidt, lidt på det, og, ja. Så tager den derfra. Men jeg vil sige, at jeg har været længe undervejs med at finde en ny driver, men jeg synes, den her det er en rigtig god løsning til den nye. Altså før, den driver, jeg havde før, det var helt tilbage til 2004. Det sidste gang, jeg skiftede driver. Okay. Så den her er god. Og så har vi... Der har vi potteren. Det er en god gammel Scotty. Der er der ikke mange tilbage lige netop på den her model her. Den her, jeg synes bare, at den er så fed, og jeg har haft fint succes med den igennem årene og alt sådan noget. En Titleist potter, som er helt traditionelt det gode gamle Ping Answer look der, så, som vi så har lavet. Det lidt specielle ved den her, det er, at jeg har fået noget vægt i den. Fordi i gamle dage var potterne en lille smule lette, de blev lavet lette, og jeg synes, at jeg ved ikke, jeg synes i hvert fald bare, at det var lidt for let, og derfor fik jeg aldrig rigtig taget den i spil i gamle dage. Og så kom de der nye potter, hvor man kunne få vægt i og sådan noget, som han har lavet mange af gennem de sidste 2-3-4 år til Scotty. Og da jeg så det, så tænkte jeg, hvorfor kan han ikke også lave det på en af mine gamle, og så tog jeg den så frem, og så han så lavet det. Nu er der en af busserne derinde, der vi har arbejdet med skafterne inde bagved her, så den larmer lige lidt. Men jeg er rigtig glad for den her potter her. Det er en super potter. Den er rigtig, rigtig glad for. Herlig. Det er hvis man den sådan den kredsen ser og nørderne derhjemme, så kan man se at den er lidt smule anderledes. Den er buet her, bliver lige og buet lidt igen. Og det er den god gamle model som Tiger, som kunne han lide den. Og den er desværre ikke så mange tilbage af mere, men en rigtig fed potter. Jeg kan huske en gang op til British Open, at der var nogen, der kom hen og sagde, hvor pokker har du den? Den findes jo ikke mere. Ja, lige præcis. Den bliver ikke lavet mere, og der er ganske få af dem tilbage. Og jeg har en af dem, der er tilbage, hvor den faktisk er rigtig flot stand. Hvorimod der er mange, der så sætter den over til Scotty og får dem remodeled eller remaked. Og så bliver det pusset op og bliver fint. Men det her, den har været sådan her fra starten af. Den var sådan her, så jeg passer godt på den. Der er lige en enkelt spike der. Det har nok været et ejerskab på et eller andet tidspunkt, men ellers så ser den ganske fint ud. Godt. Lad os prøve at gå lidt længere ned i bagen så. Ja. Hvad er der nede i lommerne? Jamen, hernede der er pung og penge og alt sådan noget, altid når jeg er ude. Det ligger hernede. Der bliver lukket for den, så vi ikke tager det, jeg skal ud lidt efter det. Og hernede, så har jeg sådan en drik med, for at få noget energi engang imellem, så har jeg sådan en med. Ellers så drikker jeg vand, og de ligger på siderne her. Så inde i bagen, der ligger noget vand her. Så har Katten styr på det, og så har jeg styr på den her foran. Så har jeg sådan en. Så har jeg en pose fyldt med nødder og rosiner, for at det skal være løgn. Og dem stikker jeg hånden ned en gang imellem og tager en mundfuld af. Og så det holder mig lidt i gang. I stedet for nogle gange kører man
alle mulige barer og alt muligt. Det er tit for meget sukker i dem, og hvis man først har spist en, og man så ikke spiser nogen efter 3-4 huller, så går det helt galt oven i hovedet. Så skal man have en mere, så bliver man træt, og så videre, så videre, så videre. Sådan, det er i hvert fald blevet fortalt. Ja, ja. Så hvis man spiser sådan en mundfuld med lidt mandler og rosiner her, så er det en lidt bedre cocktail. Så nede i bunden er der er altid et ekstra håndklæde, og jeg har regnbukserne på. Det er fordi, der har været lidt koldt i dag. Og så er der sådan en hætte til, hvis det begynder at regne. Og så har jeg så min rangefinder her. Den har jeg altid med. Prøver den selvfølgelig ikke torsdag, fredag, lørdag, søndag, men ellers i prøverunder og sådan noget, så bliver den flittigt brugt for at tjekke baneguider osv. Så er der også en lille anden hemmelig ting, det kommer jeg lige til at tænke på nu. Så har altid en sticker med. Jeg bruger dem egentlig ikke særlig meget, men det er sådan, hvis man står og venter eller skal i gang igen, der har været regnværsafbrydelse eller et eller andet, så står jeg og laver en løvelse og sådan noget. Ja, det er jo sådan set det. Så hvad er der så mere? Jamen, bolde? Så har vi bolden, ja. Der er lige et rum her fyldt med cheese og blyant og alt sådan noget. Det skal man jo også have. Det skal der også være styr på. Og så er rum her fyldt med bolde. Og der spiller jeg i øjeblikket den nye Titleist Pro V1 X fra i år af, 2011. Det er en rigtig, rigtig, rigtig god bold. Hvad er forskellen fra den gamle? Jamen, den påstås at gå en lille smule højere, lidt nemmere for i luften. Den har jeg hørt nogle flere gange. Folk siger påstås. Kan I mærke? Kan du? Jeg kan ikke mærke forskel, men ved den, der er en lille finte ved det. Det er, at jeg spillede den bold fra 2007. Den hed 07-udgaven, og 09-udgaven gik en lille smule lavere. Så 07 og 11 er utrolig ens. Okay. Så derfor har jeg rigtig svært ved at mærke forskel. Ja. Det, jeg synes, der, hvor den er en lille smule bedre, det er, jeg synes, når uden nu blæser det rigtig meget i dag, men hvis det bare er en helt, hvad kan man sige, normal vind, så synes jeg ikke, den tager så meget skade af vinden, som for eksempel 07-bolden gjorde. Så jeg synes, den kan godt gå lidt mere lige i vind. Men når så kommer til ekstremer som i dag, så synes jeg, så spiller det ingen rolle, hvad for en bold man har. Hvor mange bruger du på Norte? Jeg har altid 11-12 bolde med. Og så er det sådan lidt afhængigt af, hvad for en bane man spiller. Sådan noget. Hvis der er mange wedges, så bliver den skrællet første gang. Jeg tror faktisk, jeg har en bold her, som jeg har haft med. Ja, der er lige præcis den her. Altså et wedge-slag, hvor man har slået lidt til den, så bliver den lige skrællet sådan her en tur. Jeg har faktisk brugt den her to gange, der er også lige der, kan du se, at den lige er blevet skrællet. Så gerne, hvis jeg ser sådan en mærke der efter et wedge-slag, så ud med den til en tilskuer eller en lille dreng eller et eller andet, og så frem med en ny bold. Så det bliver til gerne en 6-8 bold på en runde. Altså. Hvis nu vi er amatører, vi vil jo sige, at det der, det kan vi jo sagtens spille videre med. Ja. Vi mærker ikke forskel alligevel. Kan du mærke forskel reelt, eller er det kun i hovedet? Ja, det er nok lidt i hovedet. Men altså, alt den lige, så jeg vil sige sådan her, hvis jeg har lavet birdie med den, selvom jeg har slået en wedge-slag, og den ser sådan her ud, så tager den lige, får den lige en tur mere. Og det er nok derfor, jeg har nok lavet birdie med den her, og så er der to af dem på. Og så har jeg tænkt, nej, nu må det være nok. Okay. Det betyder ikke noget, det der. Det gør det nok højst sandsynligt ikke. Den er jo stadig rund og sådan noget, og så man, hvad hedder det, er bare, når vi nu får volter og sådan noget, så er sig selv optimale betingelser, ja, selvfølgelig. Ja. Så hvorfor ikke? Du siger, at hvis nu du har lavet birdie med, så får den et hul mere. Ja. Hvor mange andre er den slags små overtroiske? Ja, det er næsten det eneste. Jeg havde engang en anden mani om, at når jeg slår ud, så må jeg ikke tage hatten af. Hvis det var drønvarmt i Malaysia eller andet, så må jeg ikke tage hatten af. Det gik jo ikke. Så, men den er kommet over nu. Okay. Jeg er blevet ældre. så er der ikke noget af den tilbage slags. Nej, faktisk. Handsker? Ja, de ligger over på den anden side her. Lige drejer bagen her. Der ligger handsker herinde. Så plejer jeg gerne, at have nogle nye liggende. Og så er nogle gamle liggende og en regnvandshandske. Og så dem derhjemme, som synes, at det er dyrt at købe handsker og sådan noget, så rent faktisk, hvis nu man køber for eksempel, når man i stedet for at gå ind og købe en gang imellem, så nu man køber, lad os sige, når året starter her, nu er vi ved sæsonen ved at gå i gang derhjemme og sådan noget, så hvis man nu kører tre og har sådan en pose her med sådan en zip på, så kan jeg våge at påstå, ligegyldigt hvor meget golf du spiller, hvis du så hver gang du har spillet, tager den handske og lægger den ned i her, så vil jeg våge at påstå, at de næsten holder hele året. Okay. Fordi at det, der sker med en handske, når den bliver dårlig, det er, at den bliver tør, og den skal beholdes fugtig. Så hvis det er, at man har haft sådan en god solskinsdag eller et eller andet, så lige gør
så lige lægge ned i, her, og lige tage et par dråber vand, og så lige ned i posen, luk, og så lad den være. Godt tip, tak for det. Så jeg tror faktisk, at, det er derfor, jeg har sådan en pose med inden. Altså, det er simpelthen, fordi de tør ud. De bliver dårlige. Men det er læder, og det skal bare, det skal lige have lidt fugt en gang imellem. Men en helt sjaskvåd regnvejrshandske, eller en sjaskvåd handske, den har man svært ved at redde. Og det er, så det er en meget god idé at have en regnvejrshandske til sådan nogle dage. Ja. Så det er det. En ting mere, jeg lige skal spørge dig om. Så lader jeg mærke til din energidrik derinde, og jeg kan se, det er det samme her. Det er sådan en amerikansk energidrik. Ja. Vi havde en snak om dengang, at der kom de nye dopingregler, at man kunne blive helt nervøs ved, hvad man indtager. Ja. Får I altså noget godkendt? Går I ind og tjekker det inden? Ja, det her er ren og skær, sukker og salt, der ligger i sådan nogle breve. Det er ligesom, fuldstændig ligesom Kønge Powerade i forretningerne, det her produkt her. Og det ligger i alle omklædningsrummene over i USA. Og der kan man lige tage en håndfuld af dem, smide ned i bagen, og så kan man blande det med vand. Rigtig godt, når man spiller i Doral og varme steder og sådan noget. Ikke? Og så er det sådan, at når man spiller... Jeg tænker, nu kommer der lige pludselig næste uge ind med et nyt produkt. Så også, jeg siger, den her, den er endnu jeg, bedre. Der er folk meget loyale til det her, til ham gutten her, fordi man ved, at det er i orden og alt sådan noget. Og derfor så holder man lidt til ham, fordi han har været på turen nu i 5-6 år derovre og sådan noget. Og det er det produkt, der ligesom, hvad kan man sige, er godkendt ind derfor. Der ved man, der er ikke nogen problemer der. Og han lægger håndklæder til kat i og hver uge og sådan noget. Han sørger for spillere og for kat i, så har det godt, og man ved, at det der produkt kan du stå på. Nu siger jeg, nu står vi og snakker om et håndklæde her. Det er et møgbeskidt håndklæde, havde det også sidste uge og sådan noget. Men et håndklæde er ikke bare et håndklæde for en kat i. Fordi at det er sådan lidt underligt, at det skal gerne kunne holde lidt vand. Uden at der er nogle af de der nye syntetiske håndklæder, man får, og så kan man ikke tørre hen. Og altså, op, men det her, det er godt håndklæde. Så, de må være, så alle kattierne er i hvert fald glade for ham, gutten, derovre. Ja, mere. Ja, vi tager lige resten af udstyret så på dig. På mig? Ja. Jamen, der er et par fine Footjoy, det er en ny Icon-sko. Super sko. Fuldstændig, jeg går ned i den med det samme og får ingen vabler eller noget ved allerførste gang. De her er gået tre runder har de gået, de her sko her. Rigtig, rigtig behagelige. Og så synes jeg, de er lette i forhold til den gode gamle Classic der. Der er jo mange, der siger, åh nej, Classic'en er væk, og den skulle ud at have nogle købe shopper op osv. Men jeg kan godt lide den her, for den er let, og den er nemmere. Den er ikke så tung at rejse med, og man er ikke, det kniver jo allerede med kiloene, når man rejser fra det ene sted til det andet. Så den her er en lille smule lettere, så den er også behagelig at gå i. Så er der noget tøj, du har lidt specielt forhold til? Ja, men så er der Signal, mit tøj her. Det har jeg været en sponsor af mine i... jeg startede i... nu skal jeg fortælle den rigtigt, 97. Så startede med at få tøj for H2 og Signal hed dengang. I dag hed det så bare Signal. Så har de fulgt mig lige siden. Jeg havde lige et par år, hvor jeg havde noget andet, og så... splittede H2 og Signal op, og de skilte deres veje, og nu er Signal tilbage på banen, og de vil gerne have mig ombord, så det er jeg rigtig glad for. Og så skal jeg lige have en forklaring på den der også. Ja, det er overtro. Nu er jeg tilbage til det. Men jeg havde i gamle dage sådan et kobberarmbånd. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har lagt mærke til, at Martin Keimer stadig har sådan en kobber. Bajsteros havde sådan et. Ja, havde sådan et. Det havde jeg i gamle dage. Jeg har ikke kunnet finde lidt, men jeg ved, man kan få det her i Spanien, så det kan være, at jeg skal kigge lidt mere. Men det er lidt det samme princip, og der er et eller andet med, at man, der er altså noget med, at man ikke får ondt i håndledet, og man ikke får ondt i hovedpine, og man får ikke dit, der får ikke dat. Og man kan tro på det, eller man kan lade være. Hvorom alting er, at det er, at jeg havde en lille smule ondt i håndledet på et tidspunkt for nogle år tilbage. Og jeg havde mistet det der kroarmbånd, havde jeg ikke, og alt sådan noget, det kunne jeg ikke finde. Og så var de her ude på turen, og så tænkte jeg, jamen, hvorfor ikke prøve? Og jeg havde det så på nogle uger, og så gik det væk. Samtidig med, at jeg fik mig en skal lige indskyde, at jeg også fik behandling for min nakke, så det kan være, at det hang sammen på en eller anden måde. Så hvad hedder det? Men jeg har beholdt det på lige siden. Ja. Så. Sådan det. Så har vi vist det hele igen. Ja. Stort set. Tak. Tusind tak, Henrik. Det var hyggeligt. Godt. Tak for det.